Ja, så er vores helt nye udgave af Pondkatavisen på gaden igen. Denne udgave kan du for eksempel læse om vestforbrændingen og om hvorfor de har købt en ny Cat 930M hjullæsser. Du kan også læse om maskinfører I.S. Hansen hos OK Nygård, som er blevet meget hurtigere til at køre fra arbejdsplads til arbejdsplads i sin nye Cat M314 mobile gravemaskine. Du kan også læse om M.J. Eriksens brug af slope assist og blade assist i deres nye Cat D6T-doser, som er spækket med ny smart teknologi. Du kan læse avisen online på nyheder.pond-cat.com, eller du kan ringe til mig på 70 25 22 11, eller sende mig en mail på lars.r.poulsen@pond-cat.com, så vil jeg sørge for, at du får en avis tilsendt. Rigtig god læselyst!